Hej alle sammen, og velkommen til endnu en... Fordi er fredag, ja, det er fredagsbrud. Det var ny. Det var en helt ny jingle, som vi faktisk lige har lavet. Eller du har lavet, Tue. Den er faktisk stadig i gang, men... Den er der. I dag, der skal vi simpelthen lave en ret, som jeg lavede, inden jeg flyttede hjemmefra. Det var sådan den, jeg startede ud med at lære, så den er meget nem. Jeg synes, den er froderen. Jeg har prøvet det før. Mathias, han har prøvet det én gang, men det var ikke helt nok til, at han synes, det var fredagsfroder worthy, tror jeg. Den her ret, den har cirka kostet 30 kroner at lave. Jeg går ud fra, at man har løg, hvidløg og ketchup hjemme. Det er ikke rigtig noget problem at skaffe. Det kød, vi bruger i dag, det er plantefarsen, som I så i vores allerførste froder fredag. Fredagsfroder. Det er det her, og det koster 20 kroner, hvis man har creme fraiche, ketchup. Og det I ser lige nu. Ketchup, hakket oksekød eller plantefars, creme fraiche. Tiv. Salt, peber og en masse andre krydderier, som I selv må vælge. Ja, okay. Så skal vi bruge sesamfrø. Og så skal vi bruge chili. Vi skal bruge løg. Hvidløg. Imens jeg lige henter lyset, vil du så ikke lige snakke til kameraet? Nej, men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Lang til siden. Det er ikke så god til sådan... sociale sammenhæng og sådan noget. Tiv, det første vi skal gøre, det er mig, der har lavet den her ret mange gange. Så i dag er det mig, der fører anden. Okay. Så. Skal vi ikke have hakket løg først? Nå ja, shit. Skal vi ikke bare føre anden? Jo. Vi tager løghakkeren, Tiv. Vi skal simpelthen ikke til at begynde at gøre det her. Du vasker den selv op. Ja, ja. Vi tager et løg. Der var et løg. Vi kan lige så godt bare lave så meget som muligt, fordi hvis det er, vi ikke kan æde det, jamen så... Ligger vi det bare lige i køleren, så æder vi det i morgen. Så varmer det bare lige op på panden igen. Det har jeg gjort mange gange. Godt med løg. Tre løg. To løg. To løg? To løg. Okay, så bruger vi to løg. Det værste ved froderfredag, det er, at vi altid sviner så meget. Men altså, vi skal jo lave noget godt content jo. Husk at nominere os til guldtuben, tak. All set. Den ligger der. Ja. Det vi gør, det er, at vi putter løgene og... Det vi gør, at vi putter løgene og hvidløgene her i. Og jeg lader... Fire hvidløg? Fire hvidløg. Okay. Sådan her. Ned med lortet. Så. Hvis I hjælper mig med ned. Åh, pas på det knive! Ja, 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 roligt. Hvor mange skulle vi have dem? Fire. Okay, jeg gør lige det her først. Ej, 20%. Rip. Det er simpelthen så nemt med sådan en her. Det er for finhakket, synes jeg. Dejlig hvidløg. Ned med det. Hvis man endelig vælger at bruge den der hakker, jeg har, så lad være med at hakke det så meget som mig, fordi det er blevet til en dej. Det er du ikke så fan af, Tiv? Nej, må gerne kunne bide lidt i dem, jo. Det ser sgu da godt ud allerede. Okay. Vi skal bare lige mixe det godt til en god fars. Ja. Det er fandme lækkert, Tiv. Yep. Det er ikke duften, der sælger sig selv på det her kød, hva'? Det lugter ikke særlig godt. Nej, men ved du hvad? Det der er kød, Tiv. Det her, det er mave meget bedre af. Det er ikke noget... Det er... Ved du hvad? Kyllingekød er fandme sundere end det her. Ja, det kan det godt være. Men det er pisse godt for miljøet. Det her, det er godt for miljøet, og ja. Det er godt for din mave. Det fordøjer meget hurtigere. Eller... Fordi, men hvad hedder sådan noget? Det for... Det for... En god gang oregano, ligesom for at få det der kødsmag frem. Man associerer det i hvert fald lidt med kød, fordi det tit er på kød. Ja. Kan vi ikke komme noget ketchup i nu? Grillkrydderien? Nej, ikke nu. Jeg synes bare, det dufter lort. Ej! Lugter. Ja, det her kød, det smager virkelig ikke særlig godt, så det skal bare... Ej, det... Mathias! Hvad? Du skal ikke... Du bliver nødt til at sige... Jeg synes ikke, det her kød smager godt. Jeg synes ikke, det her kød smager... Jeg synes, det smager af pis. Jeg synes, det her, det smager godt. Jeg kan godt lide det. Nu har vi kødet i. Hvidløg, løg, krydderier. Nu skal vi have ketchup. Ja, tak. Vi er nået på punktet, hvor vi smider en masse... Eller ikke en masse. Vi skal bare lige have lidt ketchup i. Sådan er. Hvordan synes du, det ser ud, Tiv? Jeg synes ikke, det ser specielt lækkert ud, men det kan være, det smager bedre, end det ser ud, jo. Jeg har også lige kommet noget chili i, faktisk. Lige nu, der synes jeg, retten ser okay god ud, men Tiv, jeg kan se, du har puttet for lidt chili i. Vi skal have meget mere chili i. Okay. Undskyld. Det er fint. Christian, du skal også, man skal også kunne æde det uden at lide.
Sådan der. Så jeg putter jeg sesam frø i. Ej, Tiv. Hvad? Det er det for lidt. Der er ingen grund til, at du har krabberne dernede. Jeg har vasket den. Prøv ikke, der nok smag i det. Det skal slet ikke smage af plantefars. Nej. Prøv, jeg har brug for lidt salt og lidt peber. Vent, lad mig lige smage. Hvordan smagte det? Mere. Mere krydderi. Mere salt og peber. Mere jeg tror ikke, jeg skal mere af det andet. Bare salt og peber. Ja, mere salt til. Ja. Hvad laver du? Jeg skal... Hallo? Nej! Vi filmer. Vi filmer lige. Hallo, vi filmer. Hej, hej. Vi er lige glade for, at vi filmer. Jeg siger, så er du her om 20 minutters tid. Ja. Super. Siv, du skal ikke tage telefonen, når vi laver vidt. Det skulle lige, det kunne være, hun stod dernede jo. Nå. Hun? Hvem er hun? Din mor. Ej, det skal du ikke tage med. Jo, jeg gør det. Nej. Jo. Nej, lad være. Syg Chris sagt af mig. Hvad laver du? Putter salt og peber i jo, som vi lige har aftalt. Jamen, du skal sige det til kameraet. Vi skal sige det til folket. Salt. Ned. Peber. Ned. Jeg kan allerede sige, at der skal flere sesamfrø i. Jeg putter nogle flere sesamfrø i. Nå. Nå. Det her er en meget hurtig, nem ret, hvis man lige er sulten til frokost, eller hvis man bare lige skal have noget hurtigt. Det her er noget, som jeg har lært af min mor, og min mor tror, jeg har læst den her opskrift på Christian Bitz, eller sådan noget. Han er sådan en rimelig healthy cooking cook. Det ser godt ud, Tiv. Det ser fint ud. Hva? Det ser fint ud. Fint? Ja. Det kunne godt være, at jeg skulle tage en bedre dryl. Har du allergi? Tror jeg. Men Tiv, det her det er jo en forholdsvis nem ret. Det er nærmest ligesom at stege noget kød på panden. Ja. Hvis der er nogen af jer, der har nogle retter, som I tænker er meget svære at lave, så vil jeg meget gerne høre det nede i beskrivelsen. Det passer ikke nede i kommentarfeltet. Vi føler lidt, at vi har lavet nogle nemme retter. Tiv! Du skal da ikke begynde at smage på det uden mig! Jeg kan ikke vente. Jeg er f***ing sulten. Jeg er for sørgt, når jeg er sulten. Jeg har ikke spist noget i dag. Jeg skænker lige op. Du skal ikke smage på det nu, Tiv. Du har allerede f***et op en gang. Det man gør, det er, at man hælder en lidt... Det så jeg godt. Tiv, spyt ud. Ud med det. Ud med det. Ud med det. Det man gør, det er, at man putter det ned her. Den gode gang froder, man har lavet. I tænker sikkert, okay, hvad fanden skal vi bruge creme fraisen til? Du tager lige en god skefuld. Det må gerne være den fedtfattige, fordi at det... Vi skal tage os lidt, Tiv. Så putter du lige ned her på siden. Rip. Nej. Nu går vi i gang med at spise. Yes. Hvad synes du? Det smager fint. Hvad? Det smager faktisk ret godt. Jeg synes, det her er mega froderen. Ja, ja. Det er også derfor, jeg synes det. Det er det, jeg tænker, at det er så nemt at lave. Jeg har ikke engang smagt det nu. To sekunder, jeg smager lige. To sek. Men det, jeg tænker på den her ret, den er, at den er sygt nem at lave. Så er den froderen, og så er den billig. Prøv at se, altså der er stadig sygt meget mad her. Og men... sund, vel? Ja, den er også sund, ja. Så det her det er sådan en overall god kombi af de fede ting, som der er ved fredagsbrødder. Mhm. Jeg har ikke engang startet endnu, du er helt færdig. Jeg sagde, jeg var sulten. Tiv. Noget min mor hun også gjorde, det var, at hun puttede røde peber i. Åh, det kunne være lækkert. Ja. Har du spist to omgange nu? Mhm. Gennem lidt, inden vi begynder at spise mere. Så synes jeg lige, vi skal fordele den her i froderskalaen. Ja. Men inden vi gør det, så... Jeg synes bare ikke, det er helt færre i dag. Hvorfor? Fordi jeg har været så sulten, og så er det bare som om, at alt bare er lidt ekstra froder. Men det er det, jeg siger med den her ret, den er så hurtig at lave, så det der er mega syg ved det. Hvad er det, jeg gør med, at jeg er syg? Nå, fordi jeg er sulten, eller hvad? Så får du bare hurtigere mad. Mm. Den første skala, det er simpelthen sværhedsgrad. Tiv, hvad synes du? En. En? Ja. Jeg synes også, det her det er en. Selv jeg kunne lave det her, og det siger meget. Froderskala, Tiv. Hvad er vi ude i? Jeg er på en 7'er, tror jeg. En 7'er? Ja. Er du skuffet over det? Nej, overhovedet ikke. Jeg er optur over det, fordi du, altså, du bliver... Men det er fordi, jeg er så sulten. Men det er da også godt. Ja, ja. Jeg vil også give den 7. Nå. Og det er en kombi mellem, den er hurtig at lave, den er billig, du kan fryse det ned, og så er det faktisk sundt. Ja. Du har fandme spist det hele. Ja, jeg har det. Du har ikke spist noget nu. Jeg skal... Kan du overhovedet lide det? Ja, jeg elsker det her. Jeg sidder bare lige og taler til vores audience. Mm. Undskyld, at jeg har været lidt træværende i dag. Jeg har bare været sulten. Vi vil sige tusind tak, fordi du så med i fredagens afsnit. Fredagsbrødre. Froderfredag. Froderfredag. Skriv ned i kommentarerne, hvad vi skal lave næste gang. Den her gang må det faktisk gøre med lidt med en god sværhedsgrad, så vi kan få lidt udfordring. Kan vi hygge jer rigtig meget? Husk at stemme på os til Årets Serie til Guldtube. Og Piritzen.